vi os, Erkan. Kom. Sådan, ja. Og gutter, der skal pisse ud på. Der skal lidt fysik også i dag. Du må gerne gå ind i god krop. Hvad kan du for? Sejr! Bare lige en gang til, gutter. Kom nu! Okay? Kom nu, gutter. Hvad kan du for? Sejr! Kom nu, Nikolaj. Godt. Møden. Godt, Jonas! Super! Vi glæder os til at score piger. Det er faktisk det, vi glæder os mest til. Vi tager en dame op i toget. Og jeg har så taget voks med og alt muligt, så vi skal rigtig score nogle piger.
Jeg spillede fodbold i 8 dage. Jeg startede med træning en torsdag, så var vi ude og spille kamp om lørdagen. Og der præsterede jeg at stå foran mål, 1 meter foran målstregen. Og så målmanden lå over den anden side, og så hammer jeg til bolden, så røg den 10 meter ved siden af. Og så næste gang, så ville det jo 12 spillere, og de ville ikke engang have mig med som reserve. Jeg tager noget sportsligt på i dag, fordi det er en sportsdag. Så det er altså, det er ikke fordi jeg har været i fængsel, men det er altså mit sportstøj. Nå, men vi skal videre. Er I klar til at gå i gang? Er I for udvalget, eller hvad? Det lyder godt, fordi vi skal starte med det dans, vi har lavet inde i fjernsynet nogle gange. Er der nogen, der kan det? Det er der nogen, der kan. Der er mange, der kan den udfart. Men prøv at høre, så lærer vi den. Det er det, der er det skønne. Så siger jeg bare, alle skal op og stå. Ja. Fordi så gennemgår vi den stille og roligt uden musik, så ingen skal føle sig udenfor, når det går rigtig løs.